Hej alle sammen, og velkommen til Det er mig, Værsinger. Og lige hernede bag over min skulder, der står Torden. Men du skal det gør slå. Jeg kan simpelthen ikke lide, når du står. For i første, du står og nærmest kigger ned på, eller det gør du ikke, fordi du står med ryggen til. Men jeg forestiller mig bare, at du stod heroppe, og så bare kiggede ned på mig, bare sådan rigtig skummel. Bare, står her på bordet. Torden, han er bare en lille Torden der. Ja. Vi er tilbage med et adventure map mere, fordi I kunne rigtig godt lide det gamle, eller ikke det gamle, det første, vi spillede, der hedder Escape Ocean. Yeah. Og vi har faktisk fundet ud af, at de har lavet en hel masse, der hedder Mirage her. Ja, og den her, den hedder Escape Netter. Ja. Nemlig rigtigt. Der er lidt færre mennesker, der har været med til at lave det, men der trykker man på startknappen. Torden, du får æren igen. Jeg er klar til at tage på ferie igen. 3, 2, den her gang 1. skal vi på ferie i Nether, tror du ikke? Hvad er det? Leave har mind. Vi sovet her, så? Nej. Efter jeg en lang ikke se dig, man. Uge, nå, der. Minerne. Så er det endelig tid til at tage hjem. Jeg kan godt sige, at okay, hvad skal vi? Er der noget, du kan interact with? Ja, er der noget, vi kan... Tønderne, Torden. Er der mad nede i tønderne? Er der øl? Torden! Hvis vi finder øl, så er det mit. Det er mit øl. Hvorfor er det dig? Torden. Høj! Det var redstone. Hvad trykker du på? Det var redstone! Ja! Tryk på redstone! Tag på redstone! Fantastisk! Nej! Du kan ikke bare tage den, Torden! Man kan ikke bare tage den! Nej! Torden! Nu skal vi... Ro på! Torden, stop! Jo! Stop her! Hvad er det henne i hjørnet der? Hva? Vi ses! Nej! Hallo! Åh, et chok! Nej! Jeg kan se dit hoved! Nej! Jeg kan også se dit hoved! Jeg kan se sådan lige skadet dit hoved! Øj, hvad sker der? Wow! Hele verden går i stykker! Crazy. Oh, nej. No. Hvis jeg skal dø, så skal alle ned i helvede. Okay, han er ikke sådan med kigger. Okay. Er vi i helvede nu, Torden? Jamen, det Torden? Tror jeg. Hallo? Der. Torden. Her, vi er i helvede. Det er en offringsgave til Gud. Til... Guden værdsinger. Jeg skulle lige til at sige Torden. Guden værdsinger. Jeg vil lede på ego. Okay. Lige, det stemmer lidt til hovedet, det der. Øj, det ser faktisk cool ud, det der banner der. Prøv lige at se bannerne, Torden. Hvad? Øj, det er så... Det ligner sådan... En Cthulhu? Ej, jeg vil ikke sige... En lade. En Cthulhu-banner? Det er tilbedning af Cthulhu? Ja. Ja. Jeg synes lidt, man ligner en kanin, men jo, vi kan godt. Kanin? Jamen, de der ører der, man. Kan du ikke se det? Jo, det er mærkelige kaninører. Jo, det er mærkelige kaninører. Der må være nogen nede i kommentaren, der er enige. Det der, det er kaninører 100p. Skal vi måske prøve at gøre sådan her? Okay, det var faktisk meget nemt. Hvad skal vi have? Bare se. Hvad skal du... Hvad skal du, Torden? Hvad gør potion og sleeping væk? Så kan vi hoppe. Jamen, vi ses. Vi skal hoppe over her, Torden. Men er der ikke en til mig? Torden? Vi ses, vær sikker. Nej! Er der ikke en til mig? Nej! Er den tød, du? Ja! Men er der, du der bare er gå ind til, og tage nye, tror jeg. Nej, Torden! Hvorfor sagde du ikke det til mig? Jamen... Du er så forfærdelig, er du. Øj, hvor er du forfærdelig. Hop. Det er mig først, gå nu væk! Hop. Nej! Jeg har det stadig. Okay. Lad være med at skubbe! Jeg kunne ikke lade være. Okay, jeg giver dig plads. Jeg giver dig plads. Kom da, hvad jeg siger. Go! Ja, se hvor nemt den er, når man faktisk på plads. yes. Ej, jeg er virkelig forfærdelig til det der parkour der. Du glemmer hånd. Måske skulle jeg bare trække de her håndtag. Bum. Nej, jeg havde lige klaret den. Vi finder aldrig ud af, om du rent faktisk kunne klare den, Torden. Det er jeg ked af. Ja, jeg vil gerne have panten. Sådan der. Du vil gerne... Nej, jeg er tilbage. Stop, Torden. Stop. Torden. Pas nu på. Prøv lige at se der. Nej. What? Hvad sker han? Jeg troede, det ville mase os totalt. Vent. Nej. Hallo? Det var okay, så han... Jeg tror, vi skal ind i nogle af de her. Han blokerer vores vej. Fuck, var det fedt lavet? Det er enormt fedt lavet. Er det fedt lavet, det der, mand? Øj, hvad er det her? Jeg anede ikke, der var der noget her. Super noget fede her. Maps, de laver her. Øj, den der brændt, eller hvad? Nej, hvis vi trykker rød. Du skal få... Og så orange. Orange, og så gul. Man skal nemlig trykke hurtigt på dem. Hvad sker der nu? Øj, nu åbner endnu en dør. Men har du taget din dør herover? Det har du ikke! Kan jeg hvad siger du? Skulle have taget din dør herover jo, mand. Jamen, vil du se, hvad du lavede? Reset. Vent, Torden, vi... Nej, ja, vi tager et rum igen. Er du sammen, Torden? Ja, undskyld. Hvad står det her?
Put den oven på hinanden. Skub. Ja. Skub. Ja. Oh. Ej, pas den på, Torn. Jamen, jeg passer på. Ja, det var det, du skulle gøre. Nu skal vi reset. Reset. Okay. Okay, så... Hvis jeg kan rykker skubbe den ene vej, eller hvad? Ja, jeg skubber den anden vej. Så hvis du er... En mere, og så en mod min. Det kan jeg ikke. Det kan du ikke? Nej. Nej! Hallo, du er ikke bare skubbet til den rykker, den rykker to der. Nå, Torten. Nå. Den rykker to, når det er deroppefra, jo. Ej. No problem, no problem, Torten. Ej, Torten. Det så jeg godt. Det så jeg godt, du gjorde. Jeg kom til at rykke den ned, jo. Hver gang vi laver en fejl, får man et strafslag. Medmindre det er mig, der laver en fejl. Sådan. Vi klarer det, Torten. Au! Det betyder, at vi kan komme derop, Torten. Au! Kan vi ikke rykke den tilbage? Nej, Torten! Jo, kæft. Sådan. I'm good, Torten. Hvad har jeg fået her? Gravel breaker. Nej, du kan komme ud igen. Nå jo, der er her, Torten. Okay. En gravel ødelægger. Aha! Tryk på den open gate. Da. Blev du også teleportet? Ja, jeg blev teleportet. Okay, jeg kunne ikke lige se. Hvad er det her? Så er der de her. Vi skal ødelægge de der. For at nakke ham der. Så det er det. Work together. Åbn den. Haha. Men. Jeg sådan der. Jeg vil bare gøre det selv. Hvad er den røde knap? Hvad gør det den? Det ved jeg det ikke. Okay, jeg har åbnet shotgunboxen. Kan du hoppe videre? Ja. Jeg kan godt åbne den. Nej! Man kan ikke. Med mindre. Kan du ikke? Prøv at tryk på den. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde der. Okay. Men jeg kunne i hvert fald åbne den. Jeg har åbnet. Kan du finde noget? Eller skal vi videre ind? Fordi så må vi lige... Okay, godt. Hvad gør den røde knap? Tryk på den der igen. Og så stiller os på hver sin plade. Den bygger en bro. Bille bling. Den kiste, den åbner du, Torn. Da, jeg har knappen. Okay, hvor skal vi placere den hen? Hernede. Så vi kan trykke på den der ting, som gør i stykker. Jamen, jeg kommer nu. Jeg kommer nu. Ser, knappen. 3, 2, 1, knappen. Da-da! Boom! Haha! Du kommer ned med nakken, Kian! Du tager ikke kommet ud til ham, jeg siger det bare. Jeg siger prøv lige at se her. Kian, jeg nakker dig! Okay. Se, der skete ikke en dyt, Torten. Du tager heller ikke. Jo, jeg gør. Og klar. Nej! Du nåede hele vejen over til ham. Du kysser. Det er din kæreste! Nej, det er... Nej! Kærester. Nej! Torten. Ilden spreder sig på brænde. Okay, kan vi... Hvad er det? Er det bare tre, eller hvad? Jeg kan ikke bare. Har du ikke fundet noget træ? Altså, din tur, Værsinger. Kom så, Værsinger. Altså, god. Jeg kan ikke se noget her, Torne. Jeg tror, der er en knap et sted. Ja, okay, man kan smadre glas. Nej, knappen smadrer glasset. No. Yeah. Der er endnu en knap. Endnu en knap! Skal jeg kaste den ind i ilden? Torne, bare tryk på Nej, du skal ikke kaste den ind i ilden. Hvad tænker du på? Pas nu på, at jeg ikke falder ud over. Bare tryk på knappen. Du vil ikke overleve uden knappen, mand. Jeg trykker på knappen den her gang. Kian er død! Hey! Vi er usynlige, Torne. Hallo? Sådan der, nu er vi synlige igen. Nej! Nej! Sidste mand overlever, eller? Torne, når man løber her ved laven, skal man altså passe på, at man ikke bliver slået ud. Hvad ved du? Hvad ved du? Pas på, at jeg ikke snart bliver vredsinger. eller bred sikker. Går du væk? Hallo? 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 Hvad er det? Hvad er det? Torn? Fokus! Prøv at se de der banner der! Åh nej! Portalen er ødelagt! Prøv at se bannerne! De er ligeglade med portalen. Prøv at se på de bannerne! Jamen det er nogle flotte bannere. Vi skal finde noget flint and steel, Torn, siger han. Flint and steel. Skal man så gå tilbage for det? Hvad sker for det? Åh, du... Det kunne Torn, også være. Kom her. Oj, der er en knap her! Find de fire knapper. Ja. For at åbne de fire rum. Tryk på den. Det er det første rum her. Der er en knap dernede, Torne. Jamen, et... Eller skal vi åbne alle? Torne, pas på her. Tre. Oj, dem falder man ned, eller? Nej, det gjorde man. Det var fordi, jeg slog den. Du kan bare gå på dem, Torne. Bare gå. Og så stå stille. Bare shift hen over dem. Så sker der ikke... Nej, Torne! Du skal bare shift hen over den. Så han går ind, når vi prøver at snyde, ikke også? Shift hen over den. Ja, lad os lige klare de her rum. Lad os se. De her banner, de er helt vildt seje. Nå, der er to
Nå, hvordan aktiverer vi dem der? Er der noget, man kan er der en måde at aktivere de to plader? Det er der, Torben. Vi skal finde et eller andet, vi kan kaste ovenpå. Bag bannerne måske? Helt legit. Hvis man nu shifter henover, går de så ikke i stykker? Jo, det gør de. Ja, og det er derfor, du skal passe på, hvor jeg gør det her. Ja. Oh, hvad hvis vi går ind i de der? Få den knap, Torben. Ja, jeg går. Et af rummene er åbnet. Nice. Hvad gør man mere? Jeg har fundet en ting, der går ud af gravel. Ja tak. Okay, jeg har fundet gravel, det her over mod venstre. Der stod på skiltet derinde, Torden. Ja, der er to ting, der gemmer sig i det rum. Det er lige her. Kom. Torden, lad nu. Nej! Okay. Rip, Torden, det er kun værd at sikre tilbage nu. Kan jeg måske klare det? Det er forfærdeligt. Helt alene. Nej. Helt alene i den Nej, her verden. Du er ikke alene, jeg er her, mand. Jeg ved ikke, om jeg, Versinger, som er helt alene, kan klare det i den her verden. Jeg ved ikke, hvor Torden er. Jeg eller om jeg er her, nogensinde mand. Får ham at se igen. Kom med. Gider Jeg har fundet jeg har fundet flint. Og nej! Så det er det er farligt, det er det, du er gang i. Vi dør. Han blev ved. Nej. Okay, Torden, prøv at ja, yes. Ja, kom herind. Ja, kom herind i det her rum med de seje banner, ikke? Og prøv at se de der banner. Jeg skal have lavet sådan nogle banner i. De ser jo enormt fede ud, mand. Ja, ja, det skal jeg. Det skal være mit. Det skal være mit. Det skal være dit banner. Ja. Og jeg skal også have lavet masser af banner. Ja. Okay, så jeg har fået sådan en her. Og jeg har også den her pick. Jeg er ikke så god til at kaste, Torden. Jeg kaster som en pi... Ej, det er... Da-da! Jeg har fået tre. Her, Torden. Ej, jeg føler mig snydt med. Nu føler jeg mig. Du får jeg dem alle sammen. Jeg ikke snydt med. Så skal vi... Der er en workbench over i det her rum her. Så skal vi nemlig have fundet en workbench. Lad os lige se. Ja, Torden! Torden! Kan du opskriften til at lave en iron ingot? Og det kunne jeg. Og kan du opskriften til at lave... Flint and steel... Hallo? Jeg fik den også. Jeg fik den. Pas nu på, at du ikke falder ud over, Torden. Pas nu på, Torden. Pas nu på, at vi ikke begge falder ud over, Torden. Du har siddet over. Fantastisk. Ja, jeg skal op og tænde på tælen. Jeg skal væk fra Torden. Nej. Din. Fantastisk. Kan jeg sætte ild? Nej, okay. Slap ud, Torden. Kan jeg sætte... Vi slap ud af grotten herinde, hvor det var, ej, vi var fanget. Du kommer ikke herind i mit rum, Versinger. Det må jeg nok sige. Vent, hvad? Det er mit hus. Torden, du er inde i mit hus. Det er mit hus. Der er ikke plads. Nå, okay. Torden. Torden, det er daset. Torden, luk døren. Jeg sidder lige på... Torden, lad mig... Luk døren. Hvor er hullet? Hvor er det hullet? Du har lige trådt i det. Har jeg... Er det brug noget under mine sko? Ej, men forfærdeligt. Prøv lige at hoppe herover. Stå heroppe og hoppe, så jeg kan se, om der er noget. 100 pt. Er det brug? Ja, der er faktisk ret meget brug. Prøv lige at gå hjem. Er der brug under mine? Jamen, det var forfærdeligt brug, mand. Men sådan plejer det. Hold, det er jo mørkt. Det er sådan en mørkebrug. Ja, det var sådan en rigtig god, rigtig god saftig en, men bare sådan en rigtig slimet en. Som om du træder i en, det ved jeg ikke, en dej. Ja. Sådan et hjemmelavet slim med ja, farve. Med sådan. Der er en knap der. Er der en knap? Ja, selvfølgelig er der knapper, mand. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Hvad var der den her? Stop. Der er hulen! Det var den mine, vi har været inde i. Det var mine, vi har været inde i. Fantastisk. Jeg var aldrig nogensinde for at lave. Men vi har jo ikke engang... Vi havde jo ikke engang minet det hele, altså vi har ikke minet... Ej, kullet og... Jeg vil aldrig nogensinde med kul, og jeg går til spil. Kul! Ja, kul! Diamant. Hvorfor er der ikke noget diamant? Hallo? Jeg har standarder her. Jeg kunne også godt bruge noget diamant. Åh, forfærdeligt. Ej, men det var faktisk et meget sjovt map, og det her, det var faktisk det allerførste escape map, som dem her, der har lavet det, har lavet. Og ja, hvis I godt vil se meget mere escape maps, så må I endelig se til, fordi der er rigtig mange flere, og det hvis det her, det er standarden. Det kan godt være, det var lidt kort, men det var mega altid... sjovt. Det var også godt lavet, synes jeg. Den der med den der boss der. Den er enorme boss, det må jeg sige. Ja. Ja. Så smid videoen et kæmpe like, og hvis I ikke allerede gør det, så subscribe, og nede i beskrivelsen, der er naturligvis link til Tordenskjolds kanal, eller hvis I ser det på Tordenskjolds kanal, så er der er du sikker man, på det? Selvfølgelig er der det, selvfølgelig er der link til Versinger nede i min beskrivelse også. Der er også link til til mappet. Ja, selvfølgelig er der det. Ja. Mm-hmm.
Men så siger vi bare farvel på den her gang, fordi nu skal vi ind i vores hus her og lave et eller andet. Og hygge. Vi skal have te. Te-tid. Ja. Te-tid med V-man. Kom. Vi vil sige mange tak, fordi I så med. Kan vi lukke døren, mens vi er herinde? Mange tak, fordi I så med. Og så ses vi næste gang. Du fylder din store... Vi kan ikke lukke døren. Okay. Ja, okay. Fint. I hvert fald. Hey, det lykkes. Hey. Ja. Okay. Ja. Hej, hej. Nej, lad være. Hej. Lad så være, mand. Prøv at... Stop det.